I dag der skal vi se på den runde spiraltog. Og i det her tilfælde her, der er det en spiraltog med 4 indtagninger på hver anden omgang, og sokken er strikket fra skaftet og ned. Hvis den nu var strikket fra tåen og op, så ville du bare strikke modsat og gøre det samme, som jeg gør med indtagninger. Det ville du bare gøre med udtagninger. Den kan sagtens laves om til tå op. Og hvis jeg strikker den tå op, så vil jeg starte med et opslag, sådan en magisk ring, og det har jeg også video til her på YouTube. Jeg har min strømpe her, og er klar til at skal strikke min tå. Jeg vil lige fortælle først, hvad jeg gør. Jeg opdeler simpelthen sokken i 4 lige store dele. Så i det her tilfælde her, der har jeg 60 masker på pinden, så jeg har 15 masker. 15 masker, 15 masker og 15 masker. Og jeg har sat en markør her på min tredje pind. Jeg strikker rundt på 3 pinde, og jeg strikker på strømpepinden. Og jeg har halvdelen af maskerne fordelt på 1 pind, og den resterende halvdel fordelt på 2 pinde. Hvis nu maskeantallet det ikke er delbart med 4, så vil jeg på den første omgang tage ind jævnt fordelt, sådan så at maskeantallet det er delbart med 4. Og så vil jeg gøre klar til at sætte op til at strikke. Så det jeg gør nu her, det er, at jeg strikker til, der er 2 masker tilbage før hver markering eller pindeskift. Så det vil sige, at jeg strikker hele vejen ned her, hele vejen herhen, strikker de her 2 masker ret sammen, strikker hele vejen herhen, strikker de her 2 masker ret sammen, strikker hele vejen herhen til 2 masker før markøren, strikker de 2 masker sammen, strikker hele vejen herhen, og strikker de 2 masker sammen. Og så strikker jeg en omgang uden nogen indtagninger, og sådan fortsætter jeg, indtil jeg har 8 masker tilbage på pinden. Jeg kunne også, slutte noget før, hvor jeg sådan havde 16 masker tilbage på pinden, og så tage en omgang lige direkte efter, hvor jeg tager ind til 8, så jeg ikke har 2 omgange imellem de 2 sidste, så bliver tåen knap så spids. Men for mig, der har jeg opdaget, at det er fint nok, den er spids. Den sidder godt alligevel, så det gør ikke så meget. Jeg laver lige en strikkehæftning her på tåen. Det var ikke meningen, det skulle med i videoen. Men fordi jeg skal tage ind her på min første omgang, så er jeg nødt til lige at have strikkehæftet hen her, for jeg gider faktisk ikke at hæfte så mange ender på mine strømper. Jeg strikkehæfter næsten altid alle mine ender på strømperne, så jeg slipper for at have så mange ender at hæfte, når det er, at jeg strikker med striber. Og jeg har en video på min YouTube-kanal, der handler om at strikkehæfte, så det vil jeg ikke gå i dybden med her. Nu har jeg 2 masker tilbage, så lader jeg lige den tråd hænge, som der blev strikkehæftet. Den skal jeg nemlig ikke bruge mere. Der er hæftet nok. Og så strikker jeg 2 ret sammen. Og det er selvfølgelig bare ved at strikke ind, som om man vil strikke ret her. Og jeg kan se, at mit kamera rigtig gerne vil fokusere på den pind her, du er lige ved at få i øjet. Det beklager jeg. Så nu er de strikket sammen. Så skifter jeg pind. Sådan der. Og går klar til at strikke videre. Så strikker jeg 2 masker. Når jeg har strikket 2 masker her efter mit pindeskift, strammer jeg lige op, så den første maske her den bliver stram. Så undgår jeg, at jeg får stiger ned langs siden, altså løse masker, der hvor jeg har pindeskift. Det gider jeg nemlig ikke at have. Jeg skal nok vise en pind mere, hvor jeg strammer op, så du lige kan få det med. Sådan der. Og til de 2 sidste masker på pinden her, 2 ret sammen. Det er ikke så svært, som det ser ud til. Det er bare fordi, at jeg har en pind, der jeg er lidt i kompolage med. Sådan der. Jeg strammer ikke så meget her. Det er først, når jeg kommer herom og har strikket 2 masker. 1, 2. Og så læg mærke til min pegefinger nu. Den her. Jeg strækker i den for at stramme den her tråd her, så at de 2 masker strammes. Sådan så overgangen fra sidste til første pind den også strammes. Og på den måde undgår man som sagt stier, løse masker ned langs siden.
to masker før min markør her. Jeg kunne også have fordelt på 4 pinde. Jeg synes bare tit, at det er træls at strikke rundt med 5 pinde. Det er nemmere at strikke rundt med 4 pinde. Fordel maskerne på 3 pinde, strik med den 4. I stedet for at strikke rundt på 5 pinde, hvor man fordeler på 4 og strikker med den 5. Jeg synes, det bliver tit noget makværk. Så er der 2 masker tilbage. Og dem strikker jeg ret sammen. Så strikker jeg en hel omgang nu, hvor jeg ikke gør noget, hvor jeg bare strikker rundt. Og den næste omgang, så laver jeg min indtagning igen. Og det bliver jeg som sagt ved med, til jeg har 8 masker tilbage på pinden. Og dem strikker jeg lige, og så viser jeg, hvad jeg gør med de sidste 8 masker. Så er der 8 masker tilbage i alt. Som du kan se, så når man ser på tåen sådan her, så er det sådan en ret spids tå. Men når den kommer på, og jeg sætter lige et billede ind, så sidder tåen faktisk rigtig godt. Og ikke... virker ikke så spids som det her, men man kan gøre den mindre spids ved for eksempel at lave spiralerne over mere end 4 gange. For her har jeg over 4, man kunne lave spiralerne over 6, sådan så tallet var delbart med 6, eller over 8, sådan så tallet var delbart med 8, og så tog man ind på måske hver tredje eller fjerde omgang. Det kan man gøre på så mange forskellige måder. Og lige netop spiraltåen, som vi har arbejdet med her i den her video her, det er en af de 5 tårtyper, som det er, at du kommer til at arbejde med i min strikkebootcamp. Mit 5 ugers online strikkekursus, der handler om at blive en ørn til at strikke sokker. Og der lærer du, hvordan du selv ligesom custom fitter den her tå, uanset om du strikker størrelse 24 eller 47, om du har 4, 6 eller 8 indtagninger, hvor langt du ønsker, din tå skal være. Det kommer du til at lære rigtig meget om i bootcampen. Sammen med 4 andre tårtyper og 5 hæltyper, og hvordan man i det hele taget får en sok til at passe rigtig, rigtig godt. Du kan læse meget mere om strikkebootcampen her under videoen, så det er bare at lige scrolle ned, følge, lige klik, læs mere, og så kan du læse en masse der. Og der finder du også de andre link til de videoer, jeg har nævnt her, den magiske ring og hvordan man strikkehæfter, hvor du finder mig hen på Instagram og alt det der. Men tilbage til videoen igen, jeg viser lige, hvordan jeg lukker tåen. Nu bryder jeg garnet. Sådan der. Og så tråder jeg en nål. Sådan der. Godt. Det, der skal ske nu, det er simpelthen bare, at man syr gennem alle masker. Og i gamle dage, for nogle år siden, før der kom alle de her syede aflukninger, før de blev moderne, der vidste stort set alle, hvad man mener. Men nu her med de moderne syninger, så får man jo altid at vide, at man skal sy 2 gange gennem hver maske og alt muligt. Det skal vi ikke her. Når man lukker af ved at sy gennem alle masker, hvis der bare står, bryd garnet og sy gennem alle masker, så er det sådan her, du skal gøre. Prøv at se her. Det jeg gør, det er, at jeg bare syr direkte ind i masken her. Bum, bum. Syr igennem. Sådan. Nu skal jeg lige have sokken med. Og jeg kan se her, jeg lige har fået tråden henover her. Det skal jeg lige passe på med. Sådan. Jeg havde bare fået den viklet lidt. Sådan. Så kører det. Her, der skal jeg selvfølgelig passe på, at jeg ikke syr min markør fast. Den kunne jeg have taget ud, mens jeg strikkede. Men så havde jeg ikke kunne sige, at du skal passe på, at du ikke syr markøren med. Så den tager jeg bare ud nu. Og så syr jeg hen over de sidste masker. Sådan der. Så er der syet igennem alle masker. Inden at jeg strammer til her, så kan jeg godt lide at lige gå ned og fange de her masker her. Lige en gang til. Lige køre igennem dem en gang til. Og så kan man sige, så er der jo faktisk syet igennem alle masker 2 gange. Men det er bare for at give lidt mere stabilitet til selve aflukningen her. Og jeg er ikke sådan helt nøje med, om jeg kommer sådan hele vejen gennem en maske, eller jeg bare syr delvis gennem garnet. Lige nu her på den anden omgang. På den første omgang, der er jeg selvfølgelig meget påpasselig med at sy gennem hele masken. Men på den anden omgang, der er det altså bare ligesom for at få strammet til. Og så syr jeg lige ind igennem midten her, garnet ind på vrangsiden. Og så hæfter jeg jo alle enderne, ligesom man normalvis hæfter ender.